Der er mange, der er nervøse for at lave en bearnaise, fordi det er svært, man skal styre temperaturen, og man skal piske helt vildt. Men når du kan styre temperaturen med støv, og ikke skal gøre det manuelt ved at skrue op og ned og flytte frem og tilbage, så er det faktisk en meget stressfri oplevelse. Ydermere så har jeg lavet en opskrift, der kun kan lade sig gøre med støv, fordi vi har så præcis temperaturstyring og stor kontrol, at man kan gøre det på den måde. Og det, man skal bruge til en bearnaise, det er meget enkelt. Det er en bearnaisesind, så er det smør. Rigeligt smør, så er det salt, og det er æg, og lidt estragon, og lidt kørvel, hvis du har lyst til det. Man kan sagtens vælge at bruge en færdig essens, det bliver sådan okay, men det bliver altså lidt bedre, når man laver det selv. Jeg starter med at hakke estragon. Helt fint. Og så skærer jeg smøret i 8 stykker. Det er ikke så vigtigt, hvor store de bliver. Det er mest sådan, man kan komme til at røre rundt i gryden, når man kommer dem i. Så det er lidt afhængigt af dit piskeris. Sådan. Jeg vil starte med at lave en beurre. Det er det, der er forskelligt på den her opskrift, og så den, man plejer at bruge til bearnaise. Man kan blande lidt væske med smør, og så hvis det kommer over 78 grader, så skiller det. Så når man sætter dem på 75 grader, så skiller det ikke, men det går hurtigt. Så kommer et bearnaisesens i. Cirka en spiskefuld, det er rigeligt. Så er tricket, at man bare kan komme sit smør i og piste direkte i væsken, og så bliver det tykt, når det er 75 grader. Og nu kan man allerede se, hvordan det begynder at blive tykkere i konsistensen. Og så kommer jeg mere i, og det er ikke så vigtigt, hvor meget man kommer i. Det er mest bare, at man kan komme til at røre rundt for det, man har der i. Og hvis man sådan lige har brug for en lille pause imens, så gør det heller ikke noget. Det er ikke sådan, at det begynder at skille den årsag. Men man skal sørge for, at smør, der er alt for meget smeltet smør i ad gangen. Men sådan stille og roligt. Når det hele det er smeltet, så har man det der i kokkesprog, der hedder en beurre monté, en monteret smør. Det betyder bare, at det er en lidt tyk smørsauce. Den kan man godt bruge, som den er. Så smager den af bearnaise, og man behøver faktisk ikke gøre mere ved den. Kan lige komme lidt estragon i, og så bliver det til en rigtig bearnaise. Lige om lidt. Og selvom sovsen er lidt tyk nu, så er den ikke så stabil, fordi hvis man kommer den på noget, der er varmere end de der 78 grader, så skiller den jo. Så man kan lige komme med æggeblommer i, så gør man den til en rigtig bearnaise, og den holder meget bedre på ens mad. Så skal æggeblommerne bare i under omrøring. Og så er bearnaisen faktisk færdig. Den her den er lidt til den tynde side. Så jeg lader den bare stå ved 60 grader uden låg, indtil jeg skal spise den, så når den at blive tyk. Hvis den bliver for tyk for dig, og du gerne vil have den tyndere, så skal du bare lige komme et par dråber vand i, så bliver den god igen. Der er to måder, en bearnaise kan skille på. Den ene, det er, hvis den bliver for varm. Hvis man holder den på 58-60 grader, så skiller den ikke igen. Og det hjælper stå jo med. Men den kan faktisk også skille, hvis der er for lidt væske i, fordi en bearnaise er opbygget på den måde, at det er en hel masse små fedtkugler, der ligger nede i blandingen. De vil ikke blande sig med væsken, og væsken vil ikke blande sig med fedtkuglerne, fordi de frastøder hinanden. Det ved man, hvis man prøver at tørre fedt af på sit bord. Hvis der kommer for lidt væske i, så er fedtkuglerne så tæt på hinanden, at de rent faktisk flyder sammen til en stor fedtkugle, og så er den skiller igen. Man kan bruge smøren igen, men man skal starte forfra. Og når bearnaisen er færdig, så kan du komme låg på, og du kan lade den stå under 60 grader, så kan den holde sig varm stort set lige så længe du har lyst til. Flere timer i hvert fald, uden at den bliver ødelagt.